Hej, mit navn det er Jesper Schmidt Poulsen, kursist nummer 66902, og dette er min tredje mundtlige aflevering i matematik. Jeg vil fortælle om noget meget grundlæggende inden for differentialregning, nemlig det der kaldes grænseværdier, og hvorledes vi egentlig bruger dem til at sige noget om hastighed og vækst til bestemte tidspunkter. Så lad os se en gang, hvordan vi gør det. Her er vi et eksempel på en funktion. Vi har grafen for funktionen, og vi ser, at den er voksende fra cirka dette interval og så frem efter. Vi ser også, at denne graf vokser med forskellige hastigheder. Dette kan vi anskueliggøre ved for eksempel at tegne en tangent her, som tangerer grafen i lige netop dette punkt. Vi kan så se, at i netop dette punkt, der er grafen voksende. Vi ser, at den vokser med denne hældning. Og hvis vi nu tager et andet tidspunkt, som for eksempel her, så ser vi, at tangenten er mere stejl. Det vil sige, at i dette tidspunkt, eller på dette sted, der vokser grafen med en større hastighed, end den gjorde her. Så lad os prøve en gang at se, hvordan vi egentlig finder ud af væksten til et bestemt tidspunkt. Vi vælger at kalde dette punkt for x0. Det har så sin tilsvarende funktionsværdi. Men for at bestemme væksten til dette tidspunkt, så har vi brug for et støttepunkt, et nabopunkt. Vi kalder det x0 plus h, det vil sige forskellen på de to x-værdier er altså h. Og der er selvfølgelig også en funktionsværdi for denne. Vi har nu to punkter, hvilket er nok til, at vi kan bestemme hældningen. Og lad os prøve at se en gang. Her har vi altså tegnet en linje, der går gennem de to punkter, og denne linje kaldes for sekanten. Og det er sekanten, der så kan hjælpe os til at bestemme tangenten. Meningen med at tegne sekanten er nemlig, at vi så kan lade den komme nærmere og nærmere og nærmere tangenten. Vi ser for eksempel her, at vi nu lader nabopunktet være her i stedet for, så er den nærmere tangenten, og vi kan komme endnu nærmere, og sådan kan vi blive ved, indtil sekanten nærmest ligger oven i tangenten. Og så kan vi så sige at have fundet tangentens hældning, og dermed hældningen i netop dette ene punkt. Men hvordan finder vi så egentlig sekantens hældning og grænseværdien? Det gør vi gennem tretrinsreglen, så lad os se, hvordan den fungerer. Det første vi gør, det er, at vi finder funktionstilvæksten. Det vil sige forskellen mellem disse to funktionsværdier. Det kaldes også at finde delta f. Delta, det betyder differens, så det er noget med minuse. Det kender vi fra for eksempel de lineære funktioner, hvor vi siger y2 minus y1. Og det er sådan set det samme, vi ser her, hvor de to funktionsværdier er minuset med hinanden. Og det er så funktionstilvæksten. Trin 2 er så at bestemme differenskvotienten. Differenskvotienten, det er sekantens hældning, så hældningen mellem de to punkter. Dette gøres ved at dividere delta f med delta x. Vi kender det også som y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Vi kender delta f, den fandt vi før, funktionstilvæksten, så det indsætter vi her. Egentlig så kender vi jo også delta x, altså forskellen mellem x-værdierne. For den er jo h, så vi indsætter h og får dette fine udtryk, som altså er differenskvotienten eller hældningen på tangenten. Sekanten selvfølgelig. Vi går nu videre til det sidste trin, det tredje trin, som går ud på at finde grænseværdien, altså at lade h gå mod 0. Det vil sige, dette punkt nærmer sig det oprindelige punkt, hvilket igen vil sige, at vi skal lade sekanten nærme sig tangenten. Det vi gør, det er, at vi tager differenskvotienten
og så lader h gå mod 0. Og hvis det er muligt at lade h gå mod 0, så har vi differentialkvotienten, eller tangenthældningen, som også kaldes f-mærke. Det er vigtigt her at huske på, at vi kan ikke lade h være lige med 0. Så vil der jo for eksempel stå 0 her, og vi kan jo ikke dividere med 0 jo. Så det vi egentlig gør, det er, at vi lader h, altså forskellen mellem x0 og så nabopunktet, være uendelig lille. Det er derfor, vi også taler om differentialregning som infinitesimal regning, fordi vi regner med uendeligt små værdier, eller i hvert fald uendeligt små forskelle. Dette kan også skrives på en meget fin måde, musene her, nemlig at vi siger lim h mod 0. Lim, det kommer af det latinske limes, som betyder grænse. Så vi siger altså, at hvis der eksisterer en grænseværdi for sekantens hældning gående mod, hvor h går mod 0, jamen, hvis der gør det, hvis der eksisterer en grænseværdi for det, så er funktionen differentiabel i dette punkt. Hvis så funktionen er differentiabel i alle punkter, så siger vi, at vi har en differentiabel funktion. Lad os se på et eksempel. Denne røde graf har forskriften f af x lige med 3,5 x i anden plus 20, og lad os så prøve at finde grænseværdien for netop et af punkterne. Vi tager dette punkt, som vi kalder x lige med 1. Vi har altså funktionsværdien f af 1. Nabopunktet, altså 1 plus h, det har selvfølgelig også sin funktionsværdi. Vi starter med at finde funktionstilvæksten, og til det har vi brug for først at finde de to funktionsværdier. Så f af 1, vi sætter 1 ind på x's plads, og vi siger så 3,5 gange 1 i anden, det giver 3,5, plus 20, det giver 23,5. Vi finder så funktionsværdien for f af 1 plus h. Vi indsætter 1 plus h på x's plads. Det er en kvadratsætning, så den omskriver vi og får det ene led i anden plus det andet led i anden plus det dobbelte produkt. Så ganger vi 3,5 ind i parentesen, alle tre led, og får 3,5 plus 3,5h i anden plus 7h plus 20, og vi ser her 3,5 og 20, lægger vi sammen, og får altså funktionsværdien 3,5h i anden plus 7h plus 23,5. Vi kan nu finde funktionstilvæksten ved at minuse den ene funktionsværdi med den anden. Så vi indsætter det, vi fandt her før. 3,5h i anden plus 7h plus 23,5 minus f af 1, som er 23,5. 23,5 og minus 23,5 går ud med hinanden, så dette er altså funktionstilvæksten. Så finder vi nu differenskvotienten, altså sekantens hældning. Vi kender allerede funktionstilvæksten, den skriver vi her, og den dividerer vi med h, og h i anden divideret med h, det er jo h, og 7h divideret med h, det er 7. Så det er sekantens hældning. Nu vil vi så finde grænseværdien, og i hvert fald se, om der overhovedet eksisterer sådan en. For at se, om sådan en eksisterer her i musen, så skal vi lade h gå mod 0. Så vi har dette udtryk, det var sekantens hældning, og vi lader nu h blive uendelig lille. Det vil sige, 3,5h bliver altså uendeligt lille. Eksisterer der så en grænseværdi? Jo, for når h bliver uendeligt lille i dette udtryk, så står der 7 tilbage. Det vil sige, at grænseværdien for x lige med 1 er 7. Vi kan også sige, at vi har fundet differentialkvotienten i x lige med 1. Det er altså så tangenten, vi nu har fundet. Den har ovenikøbet ligningen y lige med 7x plus 16,5, hvor 7 jo er hældningen, og altså, som altså er differentialkvotienten. Det er dog vigtigt at huske på, at det ikke er alle. Det er ikke
alle funktioner, der er differentiable. Her er 2 eksempler. For det første så kræver vi, at en differentiabel funktion er kontinueret. Her er vi et eksempel på en diskontinueret funktion, hvor her er noget funktionen, og så stopper den og starter et andet sted. Og hvis vi nu lod sekanten starte her, og her er vi så punktet, vi differentierer, så kan vi aldrig nogensinde nå derop, fordi der er et spring. Så vi må altså, hvis vi tegner grafen med en blyant, så må vi altså ikke lade, vi må ikke tage blyanten op og sætte den ned på papiret et andet sted. Dette er et eksempel på en kontinueret funktion. Men der er et knæk herpå, og det vil sige, at når vi lader sekanthældningen gå med h mod 0 fra den ene side, også fra den anden side, så er det som om så får vi lodrette tangenter, og det kan man jo ikke. Så hvis der er knæk på en graf, selvom den er kontinueret, så er den altså ikke differentiabel. Jeg vil nu afslutte hurtigt med at give et eksempel på, hvordan vi finder grænseværdier for lineære funktioner. Jeg vil nemlig bevise, at alle lineære funktioner er differentiable i alle x'erne i deres definitionsmængde. Og det vil jeg nemlig bevise uden overhovedet at gå ind og kigge på en graf. Så lad os se, hvordan det gøres. Vi har forskriften for en lineær funktion, som er f af x lige med ax plus b. Vi starter med trin 1, funktionstilvæksten, som jo kendes som delta f, hvor vi minuser den ene nabopunktets funktionsværdi med funktionsværdien for x0. Så vi finder først funktionsværdien for f af x0, der indsætter vi x0 på x's plads i forskriften, og her for den anden, der indsætter vi x0 plus h på x's plads. Så ganger vi ud i den her parentes og får, at ax0 plus ah plus b, det er funktionstilvæksten for nabopunktet, eller funktionsværdien hedder det selvfølgelig. Så har vi nok informationer og kan indsætte dem på de 2 pladser, og får, at ax0 plus ah plus b, det var det vi fandt hernede, skal minuses med ax0 plus b, som vi fandt her. Det er en minusparentes, så den opløser vi, og minus, og dette plus bliver til et minus, og vi ser, at der står plus ax0 og minus ax0, de går ud med hinanden, det samme gør plus b og minus b. Tilbage har vi altså, at funktionstilvæksten er a gange h. Trin 2, vi finder differenskvotienten, altså sekantens hældning mellem det punkt, vi ønsker at differentiere, og dets nabopunkt. Og her musen, det finder vi som før, som delta f divideret med h, og vi fandt delta f, altså funktionstilvæksten, til at være ah, og det dividerer vi med h. A gange h divideret med h, jamen det giver bare a. Så differenskvotienten, eller sekantens hældning, er a. Så finder vi grænseværdien, hvis der nu er nogen. Vi lader altså differenskvotienten, eller sekanthældningen, gå, der lader vi h gå mod 0 for den. Men vi ser jo faktisk, at i differenskvotienten, der står der slet ikke noget h. Så når h går mod 0, jamen så bliver a jo bare til a. Det er jo meget interessant. Det vil jo faktisk sige, at ligegyldigt hvilken x-værdi vi vælger, så vil grænseværdien være den samme. Hvis vi nu havde valgt f af 3 eller f af 10, eller hvad vi nu kunne finde på at sætte ind på x0's plads, så vil vi stadigvæk få a. Så det vil sige, at differentialkvotienten er a, som altså er den samme for alle x-værdier. Så en lineær funktion er altså differentiabel i alle x0-værdier i dens definitionsmængde, og dens differentialkvotient er ovenikøbet den samme. Og dermed
siger tak for i dag. Tak fordi du lyttede med.